Endnu en dag. Endnu en dag fyldt med valg. Valg, der kan have konsekvenser for andre end dig selv. Du skal vælge det rigtige job, den rigtige kone, de rigtige venner. Hvordan ved man egentlig, om man har truffet det rigtige valg? Har jeg valgt rigtigt? Godmorgen, du lytter til Radio 4. Mit navn er Dennis Poulsen, og du hørte Hvorfor gik du din vej med Line og Helene. Klokken den er 7:15, og det er i dag den 26. oktober. Himlen er grå, og vejrudsigterne siger gode chancer for regn i løbet af dagen. Sikke en herlig mand, der var. Her kommer Balloon Magic med I'd Like to Build a House. Hvornår kommer du hjem fra arbejde i dag? Det ved jeg ikke. Bliver det sent? Henter du mig efter skole? Jeg ved det ikke. Tag pillerne, Lars. Det er sløjten, der vi savner. Er det Lars? Pillerne. Sløjten, der vi savner. Tag pillerne, Lars. Lad den her verden. Pillerne. Lad den her verden. Pillerne. Tag pillerne. Gør det, Lars. Tag pillerne, Lars. Pillerne. Tag pillerne. Det er slut nu. Der er ingen, der vi savner. Det er slut nu. Forlad den her verden. Gør det, Lars. Der er ingen, der vil savne. Forlad den her verden. Der er ingen, der vil savne. Det er slut nu. Det er endelig weekend, da. Hvad så? Skal vi banke af, eller hvad? Det er som sidste weekend. Ja, fedt sidst. Skal vi have lagt med? Eller nej? Nej, det lyder så mærkeligt. Lars, skal du med ud og have en øl eller noget? Nej. Er du sikker? Ja. God weekend. Spring ud for en tude, Lars. Gør det, Lars. Toget kommer nu, Lars. Der er så mange valg her i livet. Har jeg valgt rigtigt? Lars. Hold nu, Lars. Det er kassen. Rebet, Lars. Til rebet, Lars. Hold nu, Lars.